Asger Jorn, 1964 i München. Jorn er ved at færdiggøre et maleri. Maleriet er hverken hans første, sidste, største eller mindste. Men det er det billede, der efter Jorns død er blevet handlet for det højeste beløb. 16,5 millioner kroner blev det solgt for i 2002. Det var Jorn lykkeligt uvidende om, da han malede billedet i 1964. Og havde han vidst det, havde han helt sikkert været ligeglad. Prøv at se her, er der sådan en dueblå i siden, er sådan en pink der, ikke? Det er jo altså, det er jo virkelig noget, der man kan mærke helt ned i underbukserne, når man ser sådan noget. Det er jo virkelig en slags landskab med figurer. Og det ser meget spontant ud, og det er det jo ikke. Der er jo meget mere figurer, end man lige umiddelbart ser. Og man ser jo de der karakteristiske ansigter, og det er jo til at have mere at gøre. Lige nu er jeg rigtig, rigtig paf over, hvor godt det er. Asger Jorns restløse sjæl og turbulente liv med en voldelig far, sygdom, skilsmisser og nederlag blev grobund for et af det 20. århundredes største kunstnere. Asger Oluf Jørgensen bliver født i 1914 i Vildbjerg i Vestjylland. Asger er den anden ud af en søskendeflok, der bliver til seks. Forældrene er skolelærere, miljøet stærkt indremissionsk, og over for børnene udøver faren tidens strenge og hårdt slående pædagogik. Jeg kan huske, at de straffede jo i Jesu navn dengang. Asger var ulydig, og han var nok sådan en, der, kan man sige, der turde sige sin mening. Og når Henning græd længe før han fik bukserne ned, så græd Asger ikke engang, da bukserne var ned. Han sagde ikke et ord til sidst. Var det så som siger, mor måtte gå imellem og sige, så er det godt. Det er klart, at vores barndomshjem prægede os utroligt. Og han var så utrolig stærk, viljemæssigt og åndeligt. Da Asger er 12 år gammel, dør hans far pludseligt efter et trafikuheld. Det er jo den bedste dag i hans liv. Han havde sin far. Det der, vi skulle sidde op i kirken, seks børn og far stod og sang ind, kordegn, mor sad og spillede over, hver søndag. Og så de der straffeaktioner, far havde, hvor Asger jeg måtte lade røv til, han fik rigtig smæk for skillingen. Han havde sin far. Asger mister også sin storebror Henning, der dør kun 19 år gammel. Asger tager en læreruddannelse på seminariet i Silkeborg. Efter farens død, han begyndt at komme hos den noget ældre Christian Christensen. Her er frisind og hjerterum. Christian Christensen bliver en faderskikkelse for Asger, og gennem ham finder Asger sit politiske ståsted som kommunist. Samtidig, 19 år gammel, debuterer han som kunstmaler på Silkeborg Museum. Et af de første billeder, Asger maler, er af Christian Christensen. Asger er blevet kunstner. Jorns private breve, bøger, fotos og tegninger ligger i dette magasin på Silkeborg Kunstmuseum. Der ligger hundredvis af tegninger og tusindvis af håndskrevne sider og manuskripter til ikke udgivne bøger. Troels Andersen kendte Jorn. Han var glad for at tegne. Altid.
Og han tegnede til skolekomedierne, han tegnede reportagetegninger. I 1931 opførte man Holbergs Don Ranuto, altså O du nar, når man vender det om. Og der lavede han altså disse her hastige, men meget drevne tegninger af sine jævnaldrende, der optrådte. Og også noget, der vel var tænkt som skitser til kostymering. Og han tegnede til deres fester. Og 1931, så er han 17-18 år gammel. Der er 17 år. Jorn kommer til at gennemgå fra sine tidligste år igennem sin ungdom og modne værk og det hele. Kommer han jo til at gennemgå nogle utrolig store forandringer i sit stiludtryk. Men det, der ligesom er det gennemgående i hele hans produktion, er den her opfattelse af kunstværket som et instrument til at forandre den verden, han lever i. Og han var socialt bevidst, og det kom jo til udtryk blandt andet, da han til Broby Johansen, som er ganske ung, 18-årig, møder op med blasfemiske julesalmer, med de mest beske citater fra salmerne, koblet til hverdagslivet i 30'erne, som jo altså var strejker, demonstrationer, arbejdsløse og endnu skyggen, de lange, lange skygger fra 1. verdenskrig. Asger er træt af dansk middelmådighed, jantelov, religion og undertrykkende moral. Han føler sig skabt til noget større og tager ud i verden på sin nyindkøbte BSA-motorcykel sammen med kæresten Kirsten. De tager til kunsten og frihedens centrum, til byernes by, Paris. I Frankrig kommer Asger i lære hos den franske kunstner Léger. Asger elsker Paris, og den rejse ændrer hans billedopfattelse og kunstneriske udtryk for altid. Han er midt i 20'erne. Anden verdenskrig bryder ud, og hjemme i Danmark tager Asger initiativ til at udgive kunst- og kulturtidsskriftet Helhesten. Helhesten kommer jo med det navn, som skal varsle død, fordi det er besættelse. Og så sikrer man sig altså, at man er usikker på, om man kan få lov at udgive det overhovedet, fordi i Norge var det jo ikke muligt. I Tyskland var jo moderne kunst brændt, simpelthen. Ikke? Men den form for kunst, som Jorn og hans venner repræsenterede, fik altså lov i Danmark som det eneste land i Europa at eksistere i årene fra 1940 til 1945. De ville gerne som kunstnere være mere aktive deltagere i en samfundsdebat, i stedet for bare at være sådan ude på sidelinjen og levere dekoration til samfundet, så vil de gerne ind og i aktiv dialog. Det er derfor, har de også både antropologer og læger, alle mulige forskellige mennesker skriver i Helhesten. Det er jo ikke, fordi man ikke kan se, hvad der foregår. Det er Henry Heerup, ikke? Og de der hammer op i luften er jo bombeflyene, og der er korset og døden og det hele. Så der bliver ikke lagt fingre imellem. Askers politiske overbevisning får ham ind i modstandskampen. Han trykker det illegale kommunistiske blad Land og Folk hjemme i sin lejlighed i Rantzausgade. Det livsfarlige arbejde kræver et dæknavn. Han bruger navnet Jorn. Han får også tid til andet end helhest, politik og modstandskamp under mørklægningstiden. Det bliver til tre børn, Claus, Susanne og Troels. Efter krigen tager Asger navneforandring til Jorn. Asger Jorn. Han er 32 år gammel og stadig en helt ukendt kunstner. Han tager endnu en gang til Paris og kontakter sine hollandske og belgiske venner. De danner gruppen Cobra, Copenhagen, Brussels, Amsterdam. I dag der ser vi meget Cobra som en stilretning, men jeg tror i virkeligheden, at for de kunstnere, Jorn og hans kolleger, der var med i Cobra, eller lige sådan omkring Cobra, var det meget mere et ideologisk fællesskab end en stilretning. I Cobra vil man lægge afstand til kapitalen. Man vil med et mere oprindeligt udtryk, som det man finder i blandt andet børns tegninger, lave et modstykke til den etablerede del af kunstscenen. Jorn knokler på og går mere op i sit kunstneriske arbejde og sig selv, end sin kone og sine børn. Det galt om at realisere sine mål.
Og så var det sådan set lige meget, hvad prisen var for det. Næsten lige meget, ikke? Det svære var, som han skrev et sted, det svære er at vide, om man må såre andre mennesker for at gøre det, som er nødvendigt. Dem Jorn sårer i denne omgang er konen Kirsten og deres tre børn. Jorn forelsker sig i en kollegas kone, Matti. Forelskelsen holder, og Jorn ser ikke sine tre børn fra første ægteskab i over 10 år. Jorn, Matti og hendes to børn flytter sammen i Paris, hvor Jorn arbejder med Cobra. De er ludfattige, og Jorn har store problemer med at forsørge sin familie, og i 1951 må han give op. Syg og underernæret tager han tilbage til Silkeborg og får konstateret tuberkulose. Han er 37 år gammel. Risikoen for at dø er stor. Han bliver indlagt og kommer i behandling på sanatoriet i Silkeborg, hvor han maler billedet såret vilddyr. Det må jeg have handsker på til, for ellers kan vi ikke blade i det. Det var et lille beskeden kladdehæfte. Det er blevet bundet ind senere, så det ser lidt pænere ud. Da han bliver transporteret hjem fra Paris i 1951 i maj måned, alvorligt angrebet af tuberkulose. Så var han i et halvt år isoleret og sengeliggende på sanatoriet i Silkeborg. Og så tegner han det her hæfte, som han på fransk med et ordspil kalder for udviklingen af en stum myte. Og det Jorn så gør, det er, at han lige viderearbejder denne her interesse i myten, og så simpelthen siger, jamen, det er ikke en myte i den traditionelle forstand, hvor vi tænker på en overleveret mundtlig historie eller skreven historie. Ikke en ordbaseret historie, men at det er en billedbaseret historie, fordi han mener, at billedet må være før ordet. Man kan male, og det at male er et udsagn, som er meget dybere og meget mere grundlæggende, end at tale og tolke og forklare. Altså, der findes også en tale, som ikke er sådan snævert, rationel og forklarende. Myterne for eksempel. Men Jorn mente jo, at myterne de udgik af billederne. Først var de her billedmæssige udtryk, og så kom myterne og fortællingen. Så tegner han, og det starter med, at han har ikke nogen rigtige penge til noget, så det må altså være med tusch og blåt og gråt, og mere er der ikke råd til. Og så gør han det, at det papiret er ikke særlig godt, og derfor, når han har tegnet med sin tuschpen her, så slår det igennem, så man kan simpelthen se spejlbilledet af det her omme på den næste side, når den er hvid. Så siger han, fint, det bruger jeg. Nu tegner jeg videre på den spejlvendte figur, og nu laver jeg så en ny venstre side. Og den der sjove, trekantede spidsefigur, den står så omvendt her og bliver til en, der ligesom slår ud med hånden over for nogle andre. Det her hæfte, det bliver sådan en slags fødekæde, kan man næsten sige, for mange af hans billeder. Og han begynder at tænke på at lave en billedserie, som skal hedde 18 stumme myte, med udgangspunkt i det her, ikke? Jorn er i bedring og indretter et atelier på sanatoriet, så han kan arbejde. Han tilbyder sanatoriet nogle billeder til spisesalen. Det er man ikke interesseret i, men på biblioteket vil man gerne have dem. Kunstnerisk er Jorn for alvor ved at træde i karakter. Hans karakteristiske fabeldyr, akenakker, som han selv kalder dem, springer frem i snart alle billeder. Psykoanalytikeren Freud udtalte, at kunstmalere er i stand til at inddrage bevidsthedslag, der ellers ikke er tilgængelige for det normale menneske. Publikum, køberne, forstår ingenting. Han malede og han malede, og han sendte sine stemninger ud og sine følelser. Og der er jo også mange billeder der, som er stærke sager. Nogen synes, det var det rene krasseri. Der var mange, de tænkte, han skulle sættes fast. Følte han sig udenfor? Nej, det var han sgu ligeglad med. Fuldstændig. Der var ikke nogen, der kunne sige noget til ham. Det gav ham på. Jorn opfatter sig selv som en butadeo,
den evige vandrer, der aldrig finder ro. Han maler under indlæggelsen på sanatoriet et selvportræt, han kalder Butadeo. Det, der interesserer ham, er at være ude på kanten, ude i de nye opdagelser. Så han bliver hurtigt også, han keder sig simpelthen, tror jeg, ret hurtigt. Og man kan også se det i Cobra, der går 3 år, og det er lige ved at egentlig at blive samlet og komme på benene, og han har brugt en masse krudt på det. Og så er han simpelthen videre, altså fordi så skal der ske noget nyt. Og så han kunne næsten ikke have anden selvopfattelse af sig selv, end som den evige vandrende. Efter udskrivelsen på sanatoriet skifter Jorn retning og begynder at lave keramik. Han går fra dør til dør i Silkeborg med fade, kander og vaser i en barnevogn for at sælge. Det går ikke særlig godt, men Silkeborg Museum køber en serie. Nu har Silkeborg både reddet hans liv og hjulpet gang i hans karriere. Han bliver byen evigt taknemmelig og lover at skænke andre og egnes værker til byen. Jorn og Matti har fået 2 børn i de sygdomsramte år. Og i 53 er Jorn atter tilbage på tidligere tiders styrke, men med styrken kommer også udlængslen. Jorn føler sig indespærret og hæmmet i Danmark. Så Jorn, Matti og de tilsammen 4 børn forlader Danmark. Og i Italien finder Jorn sammen med en gruppe kunstnere. Ma Jorn era un tipo affascinante, aveva una personalità molto forte, carismatica e era difficile dire, sfuggire al suo fascino, a parte poi che era anche un personaggio per certi aspetti buffo, perché era un pezzo d'uomo e suonava questa piccola l'ukulele, questa piccola chitarrina, faceva ridere. Jorn blomstrer kunstnerisk. Han elsker tilværelsen sammen med Matti og børnene. Han maler nogle af sine bedste billeder i den periode, og han bryder igennem i Europa. De kummerlige tider som fattig kunstner er slut, og det er han glad for. Men kommunisten Jorn har det svært med mødet med kapitalen. Ma devo dire che questa scoperta non l'ho fatta io. In realtà, come dire, che Jorn sia un grande artista, l'hanno detto i critici, l'hanno detto, l'ha detto il mercato. A noi, personalmente, questo interessava meno. Ci interessava molto di più la personalità che il fatto che lui fosse un... tra l'altro, io ricordo questo episodio buffo proprio nel 57 a Cosio, là dove c'era anche la Peggin Guggenheim, la figlia della Guggenheim di Venezia, aveva ricevuto una lettera da sua madre dove si diceva che la Guggenheim aveva comprato 2 quadri di Jorn per una cifra che a noi allora sembrava spropositata, qualche migliaio di dollari. E il povero Asger è venuto mal di pancia perché era molto arrabbiato. Comunque Jorn cominciava a essere riconosciuto nel mercato proprio a partire da quegli anni. Prima non lo era. Jorn bruger sin nyvundne status politisk. Han maler et kæmpe maleri, Stalingrad. Billedet, der ender med at blive hans største nogensinde, er en henvisning til det ufatteligt blodige slag under 2. verdenskrig, hvor russerne knækkede Hitlers Tyskland. Sne, blod og brændte byer. Billedet påbegynder Jorn i 1957 og maler sidste gang på det i december 72. Jorn har fået opgaven at udsmykke det nybyggede Aarhus Statsgymnasium. Han laver et keramisk relief. Et gigantisk relief,
over 3 meter højt og 27 meter bredt. Selve relieffet laver Jorn i Italien. Bearbejdningen foregår efter alle kunstens regler. Stykkerne brændes, sendes til Danmark og mures op på væggen på gymnasiet. Indvielsen af værket skaber stor interesse. Jorn har nemlig fået sit internationale gennembrud, siden han fik opgaven at udsmykke gymnasiet. Det er altså den berømte Jorn, der skal til Danmark og indvie sit værk. Jorn har forberedt sig. Han vil ikke holde tale, og slet ikke om sin egen kunst. I stedet har han indtalt på bånd en 40 minutter lang tale om marxisme og merværdi. Det afspiller han for de fremmødte gæster. Denne filosofi, der gennem Lenins kritik er den mest aktive form for empirisme, empiriokritismen, synes at have fået svar på alle de spørgsmål, som den borgerlige filosofi må lade uløste. Jorn ved godt, det måske er lidt kedeligt, så ind imellem parolerne har han fået en af sine italienske venner til at synge. Ciao, ciao, bambina, un bacio ancora, poi per sé. Oplevelsen har givetvis tilført deltagerne et usletteligt indtryk. Relieffet på Aarhus Statsgymnasium regnes i dag for et hovedværk i europæisk kunst. Jorn laver også et 14 meter bredt vægtæppe til gymnasiet. I de tidlige 60'ere sker der det, at Paris mister sin position som centrum for kunsthandlen. Den flytter til New York. Guggenheim-museet er nyt og toneangivende, og Jorn er med på en stor udstilling, The Guggenheim Award Exhibition 1964. Den udstilling giver på en uventet måde Jorn sit amerikanske gennembrud. Og resultatet er, at Jorn får en pris sammen med nogle meget velrespekterede kunstnere i øvrigt. Og så bliver han aldeles rasende. Og så sender han, går ned på den parisiske telegramstation, og så sender han et telegram, og der står: Mr. Guggenheim, Guggenheim Foundation, New York. Go to hell with your money. Bastard. Refused prize, never asked for it, against all decency, mix artist against his will in your publicity. I want public confirmation not to have participated in your ridiculous game, Jorn. Her er billedet, der skabte al balladen. Døddrukne danskere. Titlen kommer sig af, at den amerikanske præsident Eisenhower havde udtalt, det stod sløjt til med moralen i Skandinavien, fordi vi på det tidspunkt diskuterede en friere alkoholpolitik. Da han sagde nej til Guggenheim-pris, der kom folk styrkende. En af dem, husker han tydeligt, han havde en cowboyhat på hovedet, og så havde han spredte ben, da han fremførte sit ønske. Vi skal have 2-3 malerier, ulemalerier af ham, der sagde nej til Guggenheim-prisen. Det ville have været en smart taktisk manøvre, fordi han blev endnu mere berømt af at være den, der sagde nej til at få Guggenheim-prisen, end til bare at få den. Men jeg tror virkelig, fra Jorns side var det udtryk for, at han simpelthen havde den omklamring, som sådan en pris var et udtryk for. Altså, at når han står her og begynder at have sit gennembrud, selvfølgelig er han jo glad for at sælge sine værker, og han kan godt bruge pengene, og han vil jo også gerne, altså han vil jo gerne ud med sine værker, han vil jo gerne have, at folk ser dem, men samtidig, så jo højere han kommer op i kunsthierarkiet, jo mere trækker væggene ligesom sammen om ham, og pludselig er det nogle meget store kanoner, han er op imod, og jeg tror simpelthen, det her er en måde at sige til en meget magtfuld person som Guggenheim, at den leg vil han simpelthen ikke lege. Han havde som princip, at han afslog alle priser. Han blev også tilbudt Eckersberg-medaljen. Og der skriver han så til kunstakademiets inspektør i København.
De skriver til mig, at det er med en glæde at kunne meddele mig, at Akademirådet har tildelt mig Eckersbergs medalje for tæppet i festtalen på Aarhus Gymnasium. Jeg kan glæde dem yderligere med, at morskaben er gensidig. Og at Akademirådets overraskende sans for humor har virket ordentligt forfriskende på mig. Man skal jo altså være temmelig ufølsom for ikke at høre ironien i det her. Ikke? Fordi det, der lige nøjagtigt kunne have betydning, det var jo, at han modtog denne værdsættelse osv. osv. Så sker der så ovenkøbet det, at man alligevel vil sende det til ham. Og så kommer der en meddelelse, og så har han nederst på brevet bare skrevet: kæft, trit og retning. Jorn er stadig medlem af Kommunistpartiet. Men han er voldsomt utilfreds med den aggressive politik, Sovjet fører over for deres nabolande og over for systemkritikere. Han lader skægget gro meget for at få taget et billede. Jorn har nemlig skrevet en bog om politik og markedsøkonomi, værdi og økonomi. Jorn vil med bogen og billedet på forsiden vise, at hans politiske ståsted stadig tilhører den gamle marxistiske skole. I det hele taget fylder hans politiske arbejde meget. De første tiltag til et forenet Europa kom i 57, og det gjorde Jorn nervøs. Han var bange for, at vi her i Norden ville blive løbet over ende af de store europæiske lande, Frankrig, Tyskland og Italien. Han sætter sig for at skrive et værk om Nordens historie. Altså han ville lave, han kom op på 32 bind, som han tænkte, så skulle demonstrere over for Europa inden for denne europæiske nye statsdannelse, som var på vej. Det var han godt klar over, dengang hed det Rom-traktaten, ikke? Og der var, siger han, vi får ikke et ben til jorden, hvis vi ikke over for de latinske lande, det vil sige Frankrig, Italien osv., viser, at vi har en 10.000 år gammel kultur. Han mente virkelig, at det nordiske særkende var blevet trådt under fode af et kunstbegreb og en, måske også i virkeligheden en verdensanskuelse, som havde sit udspring i det antikke Grækenland og Romerriget. Og at vi heroppe i Skandinavien, ligesom vi havde fået fejret alt det, vi selv havde vores egen kultur, til side. Efter udgivelsen af første bind brænder projektet sammen. 3 års arbejde og 26.000 fotooptagelser har Jorn lagt i projektet. Det hele, vel at mærke, finansieret af ham selv. Han vil lave tingene på sin egen måde og formår ikke at arbejde sammen med universitetsfolket og forlagene. Men det viser jeg altså, at at min opfattelse af nordisk kunst ikke svarer til den opfattelse, som de forskere, som har ansvaret for nordisk kunst, arbejder med. Og det er så, det prøver jeg så på at klarlægge. Frustreret over nederlaget med bogprojektet, tager Jorn til München og besøger sin tyske kunsthandler. Hos ham maler han dette maleri. I begyndelsen var billedet. Her er det malet direkte ud af tuben, trykket på tuben. Og det er sådan en ting, som jeg altid har haft lidt svært ved. Ja, det forekommer mig lidt ufint at gøre det på den måde. Men her går det, og det er et billede, der er fuld af ufine træk. Og alligevel er holdt sammen, og det der holder det sammen. Og det er også meget, jeg må sige, i en vis forstand meget kulørt, hvis du vil. Egentlig burde det ikke lade sig gøre. Du har blå, du har rød, du har grøn, og du har gul. Det er bare lidt for meget, ikke? Og der er ikke engang sådan sort til at holde sammen på det. Det holder sammen alligevel. Og det er et kolossalt stort greb, og det er sikkert malet i en periode, hvor det er jo lige meget, men det er noget, jeg læser ud af bede. Der må jeg presset på en vis måde. Jeg bliver lidt misundelig, ikke? Altså, jeg tænker, måske er noget af det, jeg maler lidt tamt i forhold til sådan et her. Jorn er nu i 50'erne. Han er stadig lige restløs, og ægteskabet med Matti går i stykker. Der er jo aldrig nogen sådan rigtigt, der fokuserer på, dengang Asger havde det svært. Nej, nej. Nu tror de, at det er noget, fordi han kan sælge billedet til 5 millioner, eller kun dengang, eller 2 millioner. Så tror de, at det gjorde ham mere lykkelig. Det tror jeg simpelthen ikke.
Hvad var det, der gjorde, at Asger havde det svært? Ja, det var... Den der... Den kunne ikke styre. Han var simpelthen så glad med damer. Som så mange andre kunstnere har Jorn fået nok af kommunismen. Han forlader DKP. I stedet vender han blikket mod Cuba, der bliver regnet som et idealsamfund af vestens intellektuelle. Og i 68 tager Jorn til kulturkongres på Cuba. Som tak for at deltage i kongressen skal man give en arbejdsdag til kammeraterne. Jorn giver en arbejdsdag i en kaffeplantage. Fidel Castros paroler og snak keder Jorn. I stedet går han ned i revolutionsarkivet og tilbyder at udsmykke lokalerne. På en uge maler Jorn væggene, og alt om de kommunistiske og revolutionære paroler er glemt. Jorn er notorisk kunstsamler og begynder at opkøbe sine egne tidlige billeder. Hans samling er på flere tusind værker. Han vil lave et museum og fremlægger ideen for Silkeborgs borgmester og arkitekten Jørgen Utzon. Jorn vil betale sin gamle gæld til Silkeborg tilbage ved at donere hele sin kunstsamling til et nyt og moderne Silkeborg Kunstmuseum. Jeg har jo ikke forstand på kunst. Så jeg ved ikke, hvor meget det er værd, sådan alt det der. Men jeg kan bare lide de ting der, og mine venner fra Silkeborg, de kan også lide det. Og det er alt, hvad jeg kan sige om det, og så passer vi på det. Og Udstånden, han har lovet at lave altså et museum for det. Og vi har et dejligt terræn og alt det der. Og jeg sagde til dem, behold tingene, sæt dem i kælderen og gør, hvad jeg vil. I må ikke sælge den, og I kan lade være med udstillingen, men I gør lige hvad I vil. Bare behold den, og det har man accepteret. Og altså, lettere kan det ikke være, for jeg mener... Hvis jeg spiller fallit, det går jo sådan, ikke? Det går op og ned, ikke? Hvis jeg har en samling for mig selv, ikke? Og så pludselig så har jeg ingen penge mere, så sælger jeg hele gøjmer, ikke? Det kan jeg ikke, fordi jeg har foræret det til den, ikke? Og derved bevarer jeg altså muligheden for at kunne se de ting, jeg kan lide, ikke? Og jeg mener, man kan jo ikke forlange mere, vel? Det er jo fint, ikke? Utzon tegnede aldrig huset færdigt, og Jorn så aldrig sin idé om et Silkeborg Kunstmuseum, baseret på sin egen kunstsamling, realiseret. Jorn har fundet sammen med den noget yngre Nana Enzensberger. Sammen med hende oplever Jorn sin anden ungdom. Hans billeder fra den periode ændrer karakter. De bliver mere enkle og mere rene. Det er som om Jorn i den periode fuldender sit maleri. I 1971, i en alder af 57, får Jorn sit sjette barn. Og samme år endnu en stor opgave, endnu et relief i Danmark, denne gang til Randers Kulturhus. Nu hænger relieffet til venstre, når man kommer ind på kulturhuset. Hæderspladsen havde vel været for enden af væggen lige frem. Ja, men jeg synes, at hæderspladsen de skal stå tomme. Det er bedst, hvis man... kan rykke lidt uden for de alt for selvfølgelige pladser, så mener jeg, at rummet vinder ved det. Hvorfor det? Fordi de her hovedsynspunkterne, hvis de bliver trukket skarpt op, så mister altså selve rummet sin arkitektonisk rigdom. Så bliver det sådan en firkantet måde at se på. Hvis der er noget i krogene, så lever det hele op. Skal man have nogle forudsætninger for at få noget ud af sådan et relief, som de har lavet? Ja, det skal man. Man skal jo kunne se og have sans for farver og former. Sådan.
Det er nødvendigt. Men det er jo noget, der er medfødt. Man skal altså ikke have nogen uddannelse eller nogen viden om kunst. Nej, man skal ikke have nogen eksamen i det. Det skal ikke studeres for. Det er i hvert fald ikke min mening. Jorn har igen problemer med lungerne. I januar 73 går han til lægen og får sin dødsdom. Voldsomt fremskredet lungekræft. Jorn indlægges på kommunehospitalet i Aarhus. På dødslejet gifter han sig med Nana. Midt i livet, midt i projekter, nygift og med et lille barn, dør Asger Jorn den 1. maj 1973, 59 år gammel. Jorn malede 2.300 oliemalerier og udførte 450 grafiske arbejder. Han udgav 18 bøger og fik trykt ca. 220 debatindlæg i aviser og tidsskrifter. Han flyttede grænserne for det mulige, som han sagde, hvis ikke du går over stregen, er der ingen grund til at gå. Når Jorn går over stregen, hvilket han gør hele tiden, så er det hele tiden med en idé. Det er ikke bare for at chokere folk. Det er simpelthen for at flytte grænsen. Det er for at se, hvordan man kan udvide verden, udvide det felt, der er kunstens, og der er livets i yderste konsekvens. Han er jo en af de rigtig, rigtig store i dansk kunst. Det bliver faktisk mere og mere klart for hvert år, der går. Og det er først langsomt, man begriber, altså omfanget og karakteren af hans indsats. Når man ser på det værk, han efterlader her i Jorn, så virker det som om, han både er historiker, filosof, forfatter og kunstner. Mm-hmm. Hvordan betragtede han sig selv? Først og fremmest som maler. Altså ironisk eller selvironisk eller beskedent, sagde han til sin engelske ven, ja, jeg skriver, ja, det er lidt ligesom, man har et hus, man er ved at bygge. Jeg klatrer lidt rundt på stilladset. Og til mig sagde han, ja, det er sådan en slags affald fra atelieret. Men der var folk, der kaldte ham skinger, ravne, vanvittig. Ja, det gjorde de allerfleste. Altså i forhold til hans samtidig, så var der ikke interesse for skrifterne. Og derfor er det jo morsomt, at der nu ligger sådan et bund til af udenlandske udgivelser og oversættelser af ham fra de senere år. Ikke? Fordi det viser sig, at han havde fat i en lang ende. Først efter Jorns død lykkedes det at gennemføre det nye Silkeborg Kunstmuseum. Museet rummer i dag Jorns samlinger på over 5.500 kunstværker af 150 forskellige kunstnere. Jorns gigantiske bogværk om 10.000 års nordisk folkekunst er blevet genoplivet i en 7-binds udgave. Værket afsluttes i efteråret 2004.